det var en, en, fin indgang til den næste halve time, hvor vi vil få præsenteret fem forskellige perspektiver på, hvordan professionelle agerer, når patienten er døende. Med overskriften, hvad gør vi hos os, når patienten er døende ved en hospitalspræst, en praktiserende læge, en hospice en overlæge og en kommunal projektleder forklarer om hver deres vinkel på emnet. Værsgo. Alle ved det. Ingen Taler om det. Vi skal dø, og du skal dø. For et par uger siden der havde jeg en samtale med et ungt par, hun var 38 uhalbred syg, og hun kom til at dø af sin sygdom, og skulle dø for to små børn og fra sin mand. Hun ville gerne hjem og dø ligesom halvdelen eller over halvdelen af os andre også gerne vil, fordi vi har ikke lyst til at dø på en kold hospitalstue ensomme. Og øh, manden, han istemte sig, han ville gerne have hende hjem. Det var ren kærlighed, og det gik fint lige ind til alle de her helt naturlige dødstegn indtraf. Hun trak sig, ændrede udseende, blev måske en smule konfus, og værtrækningen begyndte at drille faktisk så meget, så manden blev så utryg, at han ikke turde have hende hjem mere. Så han ringede 112, og så flyttede døden på institution den kan se sådan der ud. Det er en ekstrem historie, fordi det er et ungt par. Vi kunne lige så godt tale om kvinden på 79 og manden på 82, hvor af den ene er i gang med at dø. Det her er en historie, der vidner om, at vi ikke ved noget om døden. Vi har ikke noget erfaring med døden længere. Og det er en historie, der vidner om, at vi har brug for noget viden om døden. Vi har brug for sidste hjælp i Danmark. Kort og godt. Vi har brug for som mennesker at lære noget om, hvad der sker med os, når vi nærmer os døden. Helt nøgternt. Det er det ved sidste hjælpskursus, det går ud på. Det er et fire timers kursus til herre og fru Jensen. Der er udbud og der er fire temaer. Det første handler rigtig meget om det fysiske. Hvad sker der med os helt fysisk, kropsligt, når vi nærmer os døden? Døden det er en del af livet. Det næste, det er det lidt mere sociale. Det handler om det juridiske. Hvad er der for rammer, og hvilke ønsker kan man have for livets afslutning? Er det noget med testamenter, og hvad er det for nogle sociale følger, det har, at vi skal dø? Det tredje øh, modul, eller den tredje time, handler om, hvad er palliation? Fordi som Michael så rigtigt sagde lige før, og som Gorm også var inde på, så ved vi ikke noget om, hvad palliation er, men det er det sådan lidt mere psykologiske. Hvad er der på spil, når vi nærmer os døden? Der er meget andet end det fysiske på spil, nemlig også det sociale, psykologiske og det eksistentielle. Den sidste modul, sidste time af det her sidste hjælpskursus, det handler om at tage afsked med livet. Hvad sker der med os? Eksistentielt, åndeligt og måske endda religiøst, når vi nærmer os afslutningen. Gør os mange tanker om formål og mening med livet. Og hvad kan vi... Hvad kan der komme til at ske? Kan vi blive begravet? Hvor kan vi blive begravet? Hvad er der med ritualer? Og lidt om Sov også. Det er i al sin enkelhed, hvad sidstehjælpskursus handler om. Nykten en viden om det med døden. Og den kvikke lytter vil selvfølgelig se, at det er palliationens fire ben. Palliationen, som handler om at smertelindre den totale smerte, handler om, at det ikke kun handler om fysik, men altså også det sociale, det psykologiske og det eksistentielle og åndelige. Så sidstehjælpskurset handler også i høj grad om formidling af palliation. Det handler om at lære her fra Jensen om, at der er muligheder på trods af, at man får en uhelbredelig sygdom. Og hvis her fra Jensen lærte lidt mere om det, så kan det være, at der ikke var så mange, der sagde ja tak til aktiv dødshjælp, uden at skulle komme nærmere ind på det tema her i dag. Sidste hjælp er blevet til i et samarbejde mellem Foreningen for Palliativ indsats og dens norske søsterforening. Opfundet af en tysk læge der hedder Bollig. Han arbejdede mange år som ambulancelæge og dermed med førstehjælp og så så han, han skiftede speciale til palliationen og så så han der var en sammenhæng imellem førstehjælp og sidste hjælp. Chain of survival, chain of palliative care som der lige er skildret her. Det er blevet til et internationalt samarbejde. Vi er omkring seks lande, der har været sammen om at udarbejde det her undervisningsmateriale. Og øh, vi har i Danmark omkring 40 uddannede instruktører, der kan tage ud og udbyde det her kursus. Vi har haft omkring 600 kursister igennem allerede og har nogle glimrende evalueringer liggende, vi kan lave lidt forskning på. Og de bliver altså udbudt de her kurser i aftenskoler, kulturhuse, kirker, biblioteker og foreninger osv., og der er allerede gang i lidt forskning, og der er blevet skrevet nogle artikler til fagbladet, og vi har været rundt på internationale konferencer, og også at præsentere det her folkeoplysningsprojekt til alles store begejstring. Og så arbejder vi på at få lavet et materiale til børn og unge. Dengang jeg gik i 6. klasse, der startede vi med seksualundervisning. Jeg tror, at det er vigtigt, at vi allerede her starter med at præsentere sidste hjælp. For hvis børn de taler om det, så går de også hjem og taler med deres forældre om det ganske enkelt. Det er meget vigtigt for mig at understrege, at det her sidste hjælpskursus, det er ikke et kursus, der handler om, at vi skal aftabuisere døden. Fordi det tror jeg sådan set ikke rigtig lader sig gøre, med henvisning til det, Michael han også lige var inde på. Heller ikke selvom der er rigtig meget fokus på den i medierne, fordi det er der nemlig. De store organisationer laver gå til kaffe med døden, spise middag med døden, og lige om lidt kommer der et fredag aftens underholdningsprogram, der hedder Dans med Døden. Nej tak, siger jeg. Døden er, øh, som Michael også var fint inde på, på en eller anden måde vores værste fjende, hvis vi elsker livet. Og sådan vil det blive ved med at være. Men jeg tænker, at hvis vi får noget mere viden om den, hvis vi alle sammen får noget mere viden om, hvad der sker, når vi nærmer os døden. Så tror jeg, at det kan frigive os til at være i livet, i stedet for at være beskæftiget med de her helt konkrete ting. Og så kan det være, at vi bliver så dygtige til det, at vi rent faktisk kan efterkomme vores elskedes ønske og eget ønske om at dø derhjemme i stedet for at dø på et hospital. Men bare fordi vi alle sammen skal dø, så betyder det ikke, at vi kan finde ud af at gøre det ordentligt åbenbart. Så også det her er vi nødt til at lære. Så lad os nu få lidt tjek på det, vi trods alt kan få tjek på, når det kommer til døden. Sidste hjælp til folket. Det var alt herfra. Ja, øh, jeg hedder Claus Østergaard og er praktiserende læge, og står jo her og skal forsøge på at fortælle om, jamen hvad gør man måde ude i almindelig praksis, når vi står med patienter, som er døende. Og jeg starter lige med nogle lidt hurtige kurver her, sådan så man kan forstå, hvordan er det egentlig almindelig praksis rolle er, og hvordan bliver den måske. Jeg har fået nogle helt nye tal fra. Momentum, som er KL's nyhedsbrev, og der kan man se udviklingen i antallet af døde, der dør under indlæggelse igennem de sidste 25 år. Og man kan se, at kurven den øh, falder, og øhm, når man kigger på, jamen øhm, dem, der døde under indlæggelse, det er så 43%, procent og øh, resten, det er faktisk nogen, der dør enten på plejehjem, eller døde i eget hjem. Øh, og lige lidt hurtigt om, at sådan omkring den alder man har, altså jo yngre man er, dør man på sygehuset, og jo ældre er, så på plejehjem eller øh, i eget hjem. <tryk> og derfor øh, giver det sig selv, som jeg ser det her, at alle mine praksisers rolle dem bliver større og større, og øh, der er flere og flere, der skal dø i øh, eget hjem. Hvor ønsker vi så at dø henne? Ja, vi ønsker at dø derhjemme. Det er der masser af undersøgelser, der har vist. Og selv for cancerpatienter, som kan have noget kompliceret forløb, der ved man, at 70-80% ønsker faktisk at dø derhjemme. Og mere end 90% af befolkningen ønsker det. Så derfor, hvis vi skal opfylde befolkningens ønsker om at dø hjemme, ja, så skal vi opprioritere primærsektorens muligheder for at gøre dette muligt. Og da befolkningen jo bliver ældre, så bliver der færre senge på, på sygehusene. Så derfor skal vi på en eller anden måde komme i gang med at, at gøre det godt ude i primærsektoren. Og hvordan gør vi det? Altså i vores egen praksis nede i Vejle, som jeg kommer fra, som er en stor praksis med næsten 9.000 patienter, der har vi lavet nogle aftaler om, at vi skal i hvert fald afklare patienternes ønske i god tid. Og det er det der POLS-projekt, som der blev præsenteret før. Det er jo fantastisk, at der er nogen på sygehusene, der gider at, at hjælpe os i praksis, som jeg egentlig mener har den her opgave, at vi skal tage og i god tid tage den nødvendige samtale om livsafslutningen. Man skal give den døende og familien tryghed øh, omkring det her. Og man skal koordinere med hjemmepleje, med det palliative team og med sygehuset om, hvordan vi gør det her ret og rimeligt. Vi skal sørge for en tæt kontakt og som praktiserende læge kan man jo let, når man får en døende øh, hjem i eget hjem, prøve at give sit eget mobiltelefonnummer, sådan så at man faktisk kan kontaktes. Og skulle der sidde nogen her, der er på vej i praksis og tænke, jamen hold da op, altså så er man på arbejde hele tiden, så kan jeg sige, at i mine 15 år, jamen det er ekstremt sjældent, at man bliver misbrugt på den her måde her. Det er altid øh, helt relevante spørgsmål, som der kommer, og der er meget få af dem. Øhm i praksis skal man sørge for at lave nogle hjemmebesøg med passende intervaller. Man skal sørge for at seponere den unødvendige medicin. Man skal ordinere en tryghedskasse. Og i en sådan tryghedskasse er der jo desværre ikke tryghed. Altså der er nogle andre ting, som man jo øh, bliver nødt til at kunne spille på. Men det er en stor glæde for og øh, hjemmeplejen osv. Der er ude at der er en kasse med noget medicin, der er ordineret. Sådan så man kan undgå at gå i panik og lave nogle uhensigtsmæssige indlæggelser, som lige umiddelbart inden døden indtræder. Vi har mange eksempler på, at man har ønsket at, at dø derhjemme, og så alligevel så mister man på grund af en eller anden form for paniksituation, der gør, at man faktisk bliver indlagt på sygehuset, og det er jo egentlig synd. Vi undgår det der paniksituationer ved, at man netop laver nogle gode nedskrevne aftaler som ligger i hjemmet, som glæses af vagtlæger og hjemmesygeplejersker osv., sådan så sådan som man ved, at den aftale, man har lavet i fredstid, om med så må sige, med patienten, også skal blive effektueret, når døden den indtræder. Øh, derfor tror jeg, det er meget vigtigt, eller min konklusion på det her er, at primærsektoren den er meget vigtig, når patienterne skal dø i eget hjem, og det er vigtigt, at øh, vi opprioriterer uddannelsen af hinanden, fordi jeg tror, opgaven den bliver større. Og det er jo godt set i lys af, at befolkningen faktisk ønsker at dø derhjemme. Den vigtigste opgave, det tror jeg, er at skabe tryghed. Og, og tryghed er vigtigt, hvis man har med noget at gøre, der er svært. Altså vi vil meget nødigt gøre noget forkert alle sammen. Og vi kunne se øh, alle de lov og regulativer, der var omkring, altså, at man ikke måtte undlede at hjælpe, og at der var en masse jura, som kan gøre fagfolk utrygge. Og derfor tror jeg, det er vigtigt, at både fagfolk lærer øh, juraen omkring det her, ved at få en god øh, uddannelse og samarbejde med hinanden, men vi, vi skal også sørge for, at øh, de pårørende er trygge ved, at de ved, hvad det egentlig er, der skal ske i den sidste tid. Så tryghed for fagpersoner, tryghed for pårørende, og en god sådan, øh, sammenhæng i det her, mener jeg, at det, som primærsektoren den kan bidrage med. Ja. ja, og jeg hedder Elie og jeg er sygeplejerske ud på Ankerfjord Hospice. Derude på muren, der står der fokus på livet, og det er så også det, vi går efter at skabe Uh, for at illustrere det, så vil jeg fortælle historien om Sonja. Sonja, hun er sådan en sprudlende lille 60-årig dame, der havde gang i alting. Hun arbejdede på plejehjemmet, havde mand og hus og hund og børn og børnebørn og, børn og, børn, og en stor omgangskreds. Og der var fuld gang på det hele. Hun var lige kommet hjem fra en ferie til Gran Canaria, der hun var sammen med sin mand. Og før hun tog afsted, der var hun lige rundt omkring lægen, fordi hun, uh, hun havde noget hus, der blev ved. Og det ville hun godt lige have tjekket. Han øh, sagde OK for rejsen, men han sendte hende også i runden. Og da hun kom hjem, der var hun jo solbrændt og frisk, og skulle lige op og have svar på det her. Det var kræft, hun havde i lungerne. Det kom bag på hende, men hun, øh, sådan nogle ting skulle jo fikses. Så hun gik i gang med en kemobehandling. Hun klarede de første par stykker. Til den tredje, der var hun øh, så svækket, så det var ikke forsvarligt. Hun blev indstillet til et ophold ude på Anger hvor hun skulle prøve, om hun kunne samle kræfter. Og Sonja, hun ikke bare håbede på at blive rask, hun insisterede på at blive det. Så, så hun kom, og jeg tog imod hende. Hun var målrettet, der skulle spises, og der skulle trænes, og så skulle det bare overstås, det her. Øhm, så køkkenet og fysioterapeuten, de bakkede op om hendes mål. Det gik bare slet ikke. Hver eneste dag blev hun mere træt, og lå mere i sin seng, og hun spiste mindre og mindre. Da der var gået en lille uges tid, så øh, havde hun en tid ved onkologerne, og der lå hun stort set i sengen hele tiden. Hendes mand henvendte sig til mig ud på gangen. Han havde ikke mod på at tage hende i en bil og køre hende til Herning, sådan som hun havde det. Han havde heller ikke mod på at sige det til hende. Så øh, det gjorde vi i fællesskab. Så når hun kiggede sådan lettere og overbærende på os, og så siger hun, så må Falk jo kunne køre mig. Så, øh, så blev lægen inddraget også, og øh, han... Han sig først til onkologerne, før han gik ind til hende. Og de skulle slet ikke se hende i den tilstand. Så det gik han ind og sagde til hende, at sådan var det. Hun skulle ikke deroppe. Øh, han sagde også til hende, at nu var tiden kommet til at kigge ned i skuffe nummer to. Det var den skuffe, der handlede om, hvad nu hvis det her ikke går. Øh, det blev en lang snak, og. Den det var slut, der græd hendes mand og hendes datter, som var med til samtalen. Ikke Sonja. Hun var mod og lukket og ville ikke have noget med det her at gøre. Næste morgen, da jeg kom ind til hende, der var det, det samme. Jeg skulle ikke finde på noget som helst. Hun skulle ikke have noget at spise. Hun skulle ikke op. hun gik sådan lige med til et spagbad på den der med, at jeg skal jo vaske sig alligevel. Så hun kom ned i spagbadet og øh, sagde ingenting. Det gjorde jeg heller ikke. Så lå hun i vandet øh, med lukkede øjne, og jeg sad ved siden af på en stol. Og der gik lang tid. Så siger jeg sådan lige pludselig ud i luften, sådan lidt for sig selv. Jeg havde regnet med, at jeg havde mange flere år. Det blev starten til en snak om, hvad går du glip af, hvis det skulle vise sig ikke at være tilfældet. Og det hun gik glip af, det var at få hele familien med på ferie. Fordi hun elskede at være sammen med hele flokken, og det havde hun drømt om, de skulle næste gang. Så det kunne hun godt se, det kunne ikke lade sig gøre. Og så havde hun i løbet af natten leget med tanken om, de kunne lege et sommerhus ude i området, at så kunne de samles der. Men det kunne hun også godt se, det kunne hun heller ikke. Så sukker hun sådan opgivende, for jeg kan ingen ting mere. jeg foreslog hende om et weekendophold på Ankerfjord, kunne rumme noget af det, som hun sådan så gerne ville. Og den greb hun. Så inden vi var tilbage i lejligheden, så var Sonja tilbage i den sædvanlige stil, hvor hun planlagde og organiserede. Så hun skulle have ringet til sønnen, han skulle sørge for at få tidlig fri fredag. Datteren, hun skulle skaffe nogle soveposer og hvad hun nu ellers skulle. Og Sonja og jeg, vi skulle have fundet det bedste sted at bestille pizza. Fordi nu skulle der arrangeres noget. Sådan gik resten af onsdagen, og så gik torsdagen med forventninger og med glæde over at skulle sammen familien igen. Øhm, fredag, der rykkede der så 10 mand ind, i sådan et lokal, de havde fået stillet til rådighed. Og der var et virvar, og der var en larm, og Sonja lå midt i det hele i sin ting, og nød det, i den grad. Hun kunne også øh, i løbet af lørdagen være med til det meste af det. Øhm, og samtidig så fik de de der snakke, som kom af, at nu var alle klar over, at der var en afsked, der var snart forestående. Så der skete mange vigtige ting, i løbet af lørdagen. Søndag, der, var, der kunne hun ikke mere. Hun kunne stort set ikke vågne op søndag morgen. Og øhm, da familien eller det meste andet tog afsted ved middagstid, der var Sonja knap kontaktbar. Hun døde inden midnat. Og øhm, det hun formåede på få dage, det var at flytte fokus fra behandling og til overlevelse, eller overlevelse, og så over på at leve det liv, der var nu. Det lykkedes for hende. Og det lykkedes vel også nok i kraft af de små puff, hun fik fra forskellige sider i løbet af de der dage. Og jeg tænker, at det er mange gange den måde, vi arbejder på. Prøver at skabe noget mod og nogle, finde nogle andre håb. Og, og finde et fokus på det liv, der er og for det levet. Så det var sådan en hverdagshistorie fra en Okay. Jeg hedder Kjell Otter, og jeg er nefolog, og jeg er overlæg på dialyseafdelingen i Kolding. Når man får nyrsvigt, så skal man jo have en eller anden form for behandling for at undgå at dø. Og der kan man jo blive transplanteret. Det er sådan det, de fleste de gerne vil. Man kan komme i dialyse. Og så har vi altså et tredje ben, der hedder MMU, maksimal medicinsk uremibehandling. Det er sådan, at øh, de fleste af vores patienter, dem kender vi rigtig godt, de har gået hos os i årvis øh, til kontrol i nyamplatoriet, og så stille og roligt er det jo desværre sådan med nyresygdomme, at så aftager nyrefunktionen på et eller andet tidspunkt, så kommer man ned og har en kretininkliens under 30 ml per minut. Så tilbyder vi alle vores patienter at komme på sådan et øh, patientkursus, hvor de har deres ægtefælde eller andre med sig, og det er så seks sessioner af fire timer, og der underviser I, vi, hvordan man kan leve med at have nyresygdomme og vi underviser i, hvilke behandlingsformer der findes. Dialyse-transplantation, det skal man helst tage inden man når en grænse, der hedder 10 ml per minut. Og i det her kursus, der er der også et, en eftermiddag, eller nogle timer, hvor vi snakker med MMU. og det er jo så behandling uden transplantation eller dialyse. Og der fortæller vi jo så, at man som patient har ret til at fravælge behandling. Og det kan man vælge, før man når helt frem til det totale nyhedsvigt, og man kan også vælge det, mens man er i behandling. Og det er jo specielt den skrøbelige patient, som nærmer sig livets afslutning, som, som vælger MMU. Vi understreger, meget, det er meget vigtigt, at man fortsat bliver kontrolleret. ikke sådan, at så holder vi op med at have med patienten at gøre. Bliver ved med at have sin kontaktsygeplejerske og kontaktdag, som tager hånd om patient og behandling. Og vi opretholder den medicinske behandling, og vi justerer den efter det behov, der er. Og vi vil så hele tiden hjælpe med behandling, men også med lindring, støtte og opbakning. Men på et tidspunkt, så vil man dø af ikke at få aktiv behandling. Altså terminal behandling. Så det vil sige, at med det siger vi, det er sådan en planlagt hol holistisk patientcentreret behandling af patienter med terminal nyhedsvægt. Det er en aktiv konservativ strategi, og det har rigtig meget til med palliativ behandling. Og de, det har jo vist sig, at når, hvis man går det op som en case kontrol og undersøger folk som fravælger, de her ældre skrøbelige patienter, så dem, der, der fravælger og bliver MMU-patienter i stedet for, de lever ofte lige så længe som dem, der har valgt den aktive behandling. Og de slipper i hvert fald for en masse procedurer, invasive procedurer, anlæggelse af dialyseadgangsvej, etc. Og de sparer jo en masse tid på sygehuset, fordi man skal jo dialysere typisk fire timer tre gange om ugen. Så de har måske en højere livskvalitet når døden så nærmer sig, så kan man jo vælge at komme hjem, og det er dø derhjemme, og det gør de fleste. Der er hospice, og så er der også sygehusafdelingen. Og der er en del patienter, der vælger at dø hos os, fordi vi jo netop har det der meget personlige kendskab til patienterne. Vi har kendt dem i mange år, og de har et tæt forhold både til læger og Så har jeg en case, som jeg lige slutter af med her. 80-årig mand, arkitekt, har en rask ægtefælle, har tre børn, fem, eller fem børnebørn og et oldebarn. Og i sin tid havde han nysvigt på baggrund af hypotension. Ja, jeg havde fulgt ham i rigtig mange år i uh, ambulatoriet. Og så kommer han så i dialyse. Han var opereret for cancer -rekti 13 år forud. Og så pludselig en dag så begynder han at få blod ud i stomien, og han får også pus i rektum. Og vi kontaktede organkirurgen, og de vil meget gerne uh, tage ham og gennemgå ham og finde ud af, om han har recidiv af cancer. Men det orker han bare ikke. Han har prøvet det der det var simpelthen så forfærdeligt, at det, det ville han simpelthen ikke. Så han ønsker så at afslutte behandlingen, og det, synes, at det støtter familien op om, så vi slutter behandlingen med dialyse. Og så bliver han indlagt, det er hans ønsker at være på afdelingen. Vi finder en eneste til ham, og hans øh, ægtefæller og datter, de skifter så til at være om natten hos ham. Og øh, så har jeg nogle citater fra journalen her, som jeg har skrevet direkte af som vanlig godt humør og friske bemærkninger afklarede med sin situation. Yderst vel tilpas, strålet som en sol, da han spiste nye danske kartofler, og vi er altid i april måned, så de har været dyre. Og det er ikke, det er ikke os, der har leveret dem. Med sin familie. Familien kom med Østers til frokost, meget glad i dag. Og et andet sted står der, har i dag fået Østers og champagne. Spørg om man skal dø i dag. Glæder sig det kaviar, som familien kommer med i dag. Kræfterne svinder og hjælper til forflytninger, dækket med oxynorm fire daglige og stille ind. Jeg så ham om fredagen op til en weekend og var inde og snakke med ham, han var, altså, det kan jo godt virke sådan lidt som en, en noget overdrevet glad historie, men det var virkelig en fantastisk måde, den her mand, han tog øh, udsigten til døden på. Han var virkelig, virkelig glad og tilfreds. Og jeg sagde til ham, der er fredag eftermiddag, nej, jamen, øh, vi ses jo nok mandag igen. Ah, altså, det tror jeg faktisk ikke. Og det gjorde vi heller ikke. Han døde i løbet af weekenden. Og jeg synes, han er sådan et godt eksempel på, hvordan man virkelig kan få noget ud af den sidste tid. Og det er jo vigtigt, at vi dialyserer folk, for at de kan leve, og vi skal jo ikke leve for at dialysere. Ja. Jeg hedder Anette og har de sidste to og et halvt år arbejdet i Varde Kommune med Sundhedsstyrelsens modelkommuneprojekt, der hedder En værdig død. Baggrunden for, at vi søgte de her i varte Kommune, det var blandt andet, at Sundhedsstyrelsen jo anbefaler, at vi arbejder med den palliative palliation ud i kommuner, men at vi støtter os endnu mere op af det specialiserede niveau. Og samtidig så havde vi også nogle lokale erfaringer, som gjorde, at vi godt kunne se, at, i nogle palliative forløb, der gik samarbejdet rigtig godt med de tværfaglige samarbejdspartnere, og i andre palliative forløb, der kunne vi godt ønske, at øhm, det gik endnu bedre. Så det var sådan også for at udjævne de her forskelle, som vi ser. Vi er fire kommuner i alt, som har fået de her satspuljemidler, og det er Aarhus, Vendborg, Roskilde og Varde, og vi har som sagt arbejdet med det siden 2015, og projektet slutter her i september 2018. Det overordnede formål, det er jo, at man ønsker at styrke den basale palliation, sådan at vi netop kan til gode se mange af de her borgere, som ønsker at dø i eget hjem, som også flere andre op, øh, oplægsholdere har fortalt om her i dag. Og målgruppen, jamen den primære, det er borgeren med livstruende sygdom og deres pårørende, og den sekundære målgruppe, jamen det er alle de sundhedsprofessionelle, som arbejder med de palliative borgere. Og hvad er det så, som vi gerne har ville opnå? Jamen det har blandt andet været det her med, hvordan det er, vi kan sætte endnu tidligere ind i de her forløb, som også en praktiserende læge har nævnt. Altså jo før vi kommer ind i forløbet og får skabt den her tryghed og får talt om, hvad er det for nogle ønsker og behov, den enkelte borger og pårørende har, jamen så får vi skabt en tryghed, øhm, som kan komme patienten til gode. Og, øhm, og vi har arbejdet meget ud for det her overraskelsespørgsmål, øhm, i forhold til, at man bliver overrasket, hvis den her patient dør inden for de næste 6-12 måneder. Og det har været for, sådan, for at kunne spore os ind på, jamen, hvor er det, at den enkelte borger er i forløbet. Samtidig så har vi arbejdet med det her redskab, der hedder behovsvurdering. Et øh, valideret eotc skema som vi øh, har været i gang med at implementere. Og øh, derudover så har vi arbejdet meget på at sætte fokus på de her hjemmebesøg med egen læge, hvordan at vi har kunne lave endnu flere af de her hjemmebesøg, og hvordan at vi har kunne gøre det tidligere i det palliative forløb. Og derudover så har vi haft rigtig meget kompetenceudvikling øh, blandt alt sundhedspersonalet. Og vi har blandt andet også afviklet det her sidste hjælpskursus, som der blev talt om her tidligere. I hele det her projekt, jamen der har vi taget meget afsæt i, i den her skabelon. altså den nederste her med, hvor vi netop ser, på palliation som noget, der kommer tidligt i forløbet. Øhm, og det var også det, som Gorm var inde på tidligere, det her med, at vi ikke først ser palliation som noget, når al kurativ behandling er, er ophørt. Og samtidig så er jeg lige skrevet her bagefter, at det her med tiden efter dødsfald, prøver vi at sætte meget fokus på, jamen hvordan kan vi gøre det sådan endnu mere systematisk, sådan at at vi netop også husker at fagne de her pårørende og forløbet efter dødsfald. <tryk> de succeser, som vi har haft i løbet af projektet, det har blandt andet været den her terminologi i forhold til at omtale palliation, altså hvor vi helt tidligt i projektet, når vi nævnte ordet palliation blandt sundhedspersonalet, så blev det faktisk meget de her terminale borgere, som der kom op og der blev drøftet, men det har altså ændret sig i løbet af projektperioden. Samtidig så har vi haft et rigtig stort samarbejde med det specialiserede niveau i forhold til palliativ team. Og der kan vi godt mærke, at det samarbejde det er blevet meget tættere. Altså afstanden til hinanden er ikke så stor. Man griber hurtigere knoglen og ringer til hinanden og tidligere i nogle forløb og prøver at få noget sparring på. Samtidig så er det også i forhold til den her mere nuancerede tilgang til, jamen hvad er palliation, at det fagner meget mere end smertelindring. Så interessen for de palliative forløb er steget, og samtidig oplever vi også, at sygeplejerskerne i stigende grad henvender sig til de praktiserende læger og prøver at presse lidt på for at få dem ud i hjemmene. Så kompetenceudviklingen har helt klart gjort en, en, stor forskel. De udfordringer, som vi også har været op imod, jamen det er det her med at nå ud til alle faggrupper i kommunen. til trods for, at det egentlig ikke er så stor en, en kommune, så rent geografisk, der er det rigtig stor. Så det er med at nå ud med vores interventioner, der målretter sig hjælperne og assistenterne i forhold til at lave den her tidlige opsporing, det har været, det har været en udfordring. Samtidig med så har vi valgt, at vi kigger på inklusionsretten ud fra, hvor mange der har anvendt det her ivtc skema Så den kunne vi også have ønsket, at den har været højere, men nye metoder, de tager tid, så, så vi er stadigvæk fortrystningsfulde. Og så er det jo generelt konkurrerende projekter, som man nogle gange er op imod, men alt i alt er det et super spændende projekt, som, som vi håber, at mange af tingene de lever videre, når projektet det stopper til september.